Laver du frikadeller til morfar? Nå, hvor mange skal du lave til ham? 2 frikadeller, skal de være store? Okay. De bliver da meget store, de frikadeller. Skal morfar også have en kage? Hvad skal det være for en kage? 2 kager? Ja, så har han en til hver hånd. Han har en til hver hånd. Hvad siger du? Sådan. Er de så ved at være færdige? Er de færdige? Når det var lidt. Skal du spise dem? Hvad siger du?